Når jeg samler masker op til en kant på et sjal, som jeg har klippet, så skal jeg selvfølgelig ikke samle op lige der, hvor jeg har klippet. Så det har jeg jo siddende herom på den anden side, der hvor jeg har klippet, og her er min hæklede kant. Så der hvor jeg skal samle masker op, det er længere inde, og her vil jeg starte med at samle op midt i den her ombukningskant, som bliver bukket om efterfølgende. Så min kant, som skal strikkes op her, så starter jeg med at samle op lige på den anden side af den her ombukningskant. Så jeg stikker min pind ned og samler op. Og så sørger jeg for at samle op inden for den samme række masker hele vejen ned. Og her samler jeg op en maske per strikket pind. Så jeg går ned ved siden af den her række masker og samler en maske op for hver strikket maske eller pind. Og så samler jeg op hele vejen hen på mit sjal. Så får jeg min fine maske til at køre hele vejen ned her, når jeg samler op på den anden side af den. Nu har jeg så strikket min kant hele vejen rundt på sjalet, og jeg har samlet op her i midten. Og det jeg så skal nu med min kant, det er, at den skal så bukkes ned, og hvis jeg så vender om på bagsiden, så skal jeg jo her, hvor jeg har alt mit klip, det skal så ligesom puttes ind i min kant. Så jeg folder det ind, så bukker jeg min kant nedover, og så vil jeg så sy kanten fast i de masker, der ligger hernede bagved, hvor jeg kan se, det er der, hvor jeg samlede masker op til kanten. Så det er dem, jeg syr ned i, så kanten på den måde bliver dobbelt og foldet, og på den måde beskytter jeg den her afklipningskant.